Og jeg tror nok lige noget, der sidder ved hjemme, ja. Det tror, de kommer over. Ja, de kommer over til mig nu. Nice. Så tænkte jeg også, jeg ved. Må se. Prøv at se, det er en kravplads til det. Ja. Så det her, du ikke? Det er vildt. Og det gør BSS, og det ligger alt muligt lort til, men... Der er også lægger mig det. Og en blazer, og... Det er bare julegaver, der ligger der. Og hvis du bliver bare snakket for at sige alt eller fik to. Jeg nakkede lige to.